Jeg synes, at vores medarbejdere har fortjent at få en rigtig løn hver måned, og derfor er det vigtigt for os, at vores medarbejdere også får en fejlfri løn. Det, der betyder også rigtig meget, det er, at de kan stole på det, vi laver, så de ikke selv skal bruge så meget tid på at kigge ind i det. Og det synes vi er rigtig vigtigt, og derfor har vi outsourcet vores løn også. Jamen, vores arbejdsgang mellem Sympa og EPOS, som jo er vores system gennem Assets, jamen der er det vigtigt, at vores medarbejdere har nem adgang til deres egen data. De kan selv gå ind og rette deres personlige oplysninger, såsom adresse og telefonnummer og mailadresse. Det kommer automatisk over til vores lønsystem via den her integration, vi har mellem systemerne, sådan så at vores lønseddel altid viser det rigtige. Vi har haft Assets som samarbejdspartner i rigtig mange år. Vi har her 1. januar valgt at outsource fuld løn til Assets og har lavet et nyt lønsystem og har bygget det op sammen med dem. Og vores vigtighed i samarbejde har også vist sig i, at vi har indgået det her samarbejde med dem i en lang periode, så det ikke er bare en kortsigtet løsning, vi har lavet for nu. Det, der har været vigtigt for os at samarbejde med Assets, er jo, at vi kan se, at de har de rigtige kompetencer til løn. Vi skal ikke selv have ressourcerne i huset på løndelen, fordi de kender til, hvad for nogle overenskomster og lovgivninger, der ligger på vores løn. Men også, at vi kan drage nytte af vores integration over til vores Sympa, vores HR-system, og at vi kan have endnu bedre data fremadrettet også.